Bæredygtighed, det handler om ansvar. Altså den her ansvar, man skal tage for ens brug af ressourcer, af jordens ressourcer. Vi har et ansvar over for planeten og de fremtidige generationer. Og derfor optager det mig meget, altså, hvordan vi bruger de ressourcer, vi har bedst, så der også er nogen tilbage til dem, der kommer efter os. Min baggrund det er civilingeniør i arkitektur og design fra Aalborg Universitet tilbage i 2007. Jeg har startet min karriere ved Region Nordjylland som bygherrerepræsentant og har arbejdet med bæredygtighed der i cirka 10 år. Så er jeg kommet til Fransen & Søndergaard, som er en rådgivende ingeniørvirksomhed. Her har jeg været i 2,5 år, hvor jeg sidder som bæredygtighedschef. Det at arbejde med bæredygtighed i byggebranchen, det synes jeg skaber en værdi i forhold til, at der kommer fokus på ressourceforbruget. Der er rigtig stor ressourceknaphed i byggebranchen. Men også det her med, at man gør folk bevidste om de valg, de træffer, at de godt kan være i en mere bæredygtig retning, når de forbruger ressourcer, når de indkøber ting. Hos Fransen & Søndergaard arbejder vi med bæredygtighed på mange måder. Det har vi for eksempel gjort på Nicolinehus, hvor vi har hjulpet bygherre med at stå for en DGNB-certificering, som ligesom er en certificeringsordning på bæredygtighed. Og det er bygning 2, vi har certificeret, og det er for at hjælpe bygherre med at videresælge bygningen til en investor. Hvis jeg skulle give et godt råd til nyuddannede arkitekter og designere i forhold til bæredygtighed, så er det, at man kan tage noget efter videreuddannelse, blandt andet inden for DGNB-certificering. Man kan også tage noget uddannelse inden for livscyklusvurderinger, hvor det netop også handler om materialevalg og hvordan man designer bygningen faktisk. Det har betydning. Og så vil jeg sige sådan noget som at være i nogle netværksgrupper, der handler om bæredygtighed. Det er faktisk også vigtigt, for der får man meget med. Hvis man kan komme til nogle konferencer, der handler om bæredygtighed, så er det også et sted at starte. Der får man et større netværk ved at deltage.